Velkommen tilbage. Nu er vi jo i del 3 af denne her lille introduktionsserie til Figma. Og jeg har nu fået bygget min første frame op med nogle elementer. Jeg mangler lige lidt detaljer, men jeg tænker, at de kan lige få lov til at vente lidt. Jeg har nu fået lavet en header, jeg har fået lavet en footer, jeg har fået lavet logo og en lille hamburger og så nogle indholdselementer. Jeg mangler lidt, kan I se i forhold til, men indtil videre, så tænker jeg, at det er godt. En lille detalje, det er, at min fine hamburger, som jo er det, vi kalder sådan en fly-out-menu her med tre streger, som jo ligesom dækker over, at der ligger et eller andet nedenunder. I kan se herovre på, der har jeg min home-side, og inde i den, der ligger der linje 1, 2 og 3 og så videre. Og hvis jeg nu lige tager og vælger dem, nummer 4, nummer 3 og nummer 2, I kan se nu, de alle tre valgt her. Både det, kan I se det ved det blot her, og de er også ligesom highlightet herovre. Jeg holder lige shift nede, når jeg nu klikker på dem. Det er en måde at vælge flere på én gang. Fordi jeg vil gerne ligesom have dem grupperet til at blive et element. Så det kan jeg jo gøre ved at gå op i objekt heroppe, og så trykke group. Og jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor det er, fordi i virkeligheden, at det er meget, det står allerøverst her, men I kan se, at det er meget nemmere at lige trykke i mit tilfælde command, eller ja, PC'erne, control, G, fordi bam, så får man altså lavet en gruppe ud af det. Så er der tre små streger, er nu slået sammen i en gruppe, og nu kan I se, nu står der gruppe 1, og jeg kan lige klikke på den her overfor, og ligesom få den navngivet. Nu kalder jeg den hamburger, og så har jeg styr på det, for I kan allerede nu fornemme, at hvis jeg ikke begynder at være flittig med at navngive mine ting, så bliver det fuldstændig kaotisk. Nu har jeg i hvert fald navngivet en af dem. Godt. I kan se, at den ligger lidt. Nu vil jeg jo gerne, jeg vil gerne lige have den centreret. Kan I se, nu ligger den centreret i header-området her, plus at den også aligner med bagkanten på min billede hernede. Det synes jeg er rigtig fint. Sådan der. Så nu har jeg sådan lige en prototype i store træk klar. Jeg kan selvfølgelig putte flere detaljer på, det tænker jeg ikke, jeg vil gøre. Jeg tror, I har forstået systemet. Det, jeg egentlig vil nu, jeg tænker måske lige, det tror jeg gemmer lidt. Jeg tror, det, jeg vil nu, det er, jeg vil jo forberede de andre sider. Og systemet er jo, at I kan se, at de andre sider her har jo store træk, samme ligesom ramme layout, altså der er ligesom nogle globale elementer, som man siger, altså så min header og min footer vil reelt være de samme på alle sider. Så derfor er det jo egentlig meget fint, at I nu har ligesom sådan en master template for hvordan og hvorledes, så jeg skynder mig at ligesom trykke på home, altså den blå titel heroppe, og så lave mit alt træk igen. Bum, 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 bum. Og så har jeg simpelthen home nummer 2. Herover. Og så kan jeg altså lige lave command D, fordi så gentager den lige, hvad jeg har lavet, så får jeg sørme en til, og command D, så nu har jeg de her fire sider, jeg skal bruge. Det kan være, jeg skynder mig at skrive det her med igen. Command, det er jo fordi, det er på Mac'en, og control D. Det er jo lige med gentag handling. Så når jeg lige lavet en kopi, og jeg så trykker det her, så kommer det, så gentager den det en gang til. Bum, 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 og sådan der. Nej, det ender med, at det bliver rigtig fint her. Sådan. Og ikke noget, nogle gange skal man være omhyggelig, der er ikke noget minus. Der er jeg ikke, hvorfor den er. Nej. Men det korte og lange er, nu har jeg faktisk fået fire homesider. Det skal jeg jo ikke. Nu kan jeg ikke prøve at gå herover. Og så skal vi sige, den sidste her, den kan jeg lige sige, det er om. Den næste sidste, det var, hvad kaldte jeg den, produkt A, tror jeg. Ja, det er jo en kortform, det er jo en wireframe, så det er jo ikke fordi, det skal være, det er jo ikke den endelige version her, så bare produkter her. Bum, sådan. Nu kan I se, herover, jeg har mine fire frames. Jeg kan lige kollapse. Måske jeg kan, nej, det kan jeg, jeg tror ikke, det kommer med i videoen, hvis jeg zoomer ind her. Men i hvert fald kan I se, at jeg kan ligesom slå det sammen. Så nu kan jeg se om os, produkt A, produkter og home. Det er altså de her fire sider her. I kan se, den er allerede opdateret herover.
Så kan I se, jeg har sådan lidt debris liggende rundt omkring her, og det er alle de her små handy ting, som jeg jo ikke bruger inde i min wireframe, men som jeg bare har i mit arbejdsrum alligevel. Så jeg kan altså godt have alle mulige løse ting liggende, som jeg kan bruge lidt senere. Lige nu passer det mig fint, at de ligger her, men ja, jeg har fire sider. I kan jo se, det er, jeg skal lige justere lidt, fordi hvis det nu her er produktsiden, jamen, så skal jeg i hvert fald ikke bruge denne her, og jeg skal heller ikke bruge denne her. Spørgsmål. Lad os se, denne her divider-streg, den er måske også lidt irriterende her. Jeg kan jo vælge at slette den, men jeg kan også gå over i siden her, og så er der et lille øje, og så kan jeg lige trykke på det, og så kan jeg se, så er den der egentlig stadigvæk, men den er bare blevet gemt lidt. Godt. Jeg vil jo gerne have lavet, kan I se, der er ligesom sådan en matrix af kasser med produkter i. Jeg tænker faktisk godt lige, kan bruge dem her. Fordi når jeg nu har de her to kasser, og igen, vi holder shift, altså caps, nede, store bogstaver, bum. Se, nu er de valgt begge to. Og så kan jeg jo starte med lige at rykke den op her, så den sådan, der kan være, lige skal have skrevet et eller andet her. Men ellers så laver jeg mit alt-træk endnu en gang, og bum, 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 bum. Og så trækker den ned, og så siger jeg, Command eller Control D, og en gang til, så har jeg en lille matrix af produktbilleder, som jeg kan bruge i mit layout. Det var min produktside. Jeg tjekker jo lige over her. Jeg kan se, jeg har faktisk, kan se, jeg har sådan en lille overskrift på. Det kunne godt være, at jeg lige skulle skrive det ind også. Og det er en wireframe, men man må godt skrive lidt herinde. Så nu skriver jeg lige her Home. Og sådan, klikker væk, og så skal den lige, lige nu bruger bare piltasterne til lige at få den op i center her. Og igen, man kan zoome ind og ud, jeg håber ikke, det er alt for forvirrende. Sådan, kan I se, altså det er simpelthen så smart, nu giver den mig lige lidt, hvad er det, hvad er afstanden imellem de her to andre objekter. Så jeg tænker, det er fint. Og så vil jeg lige i den næste her, jeg går lige i text tool igen, trykker ind her, skriver produkter. Produkter, jo, jeg tror den var god nok, og den får jeg også lige placeret. Kan jeg se, nu rammer jeg en centrering, det er rigtig godt. Og så har jeg en her, som var det her produkt, og jeg forkorter lige lidt. Det skal jeg nok have fundet en eller anden løsning på. Sådan, produkt A. Og hvad var den sidste? Det var om os. Bingo. Og jeg kan placere den lige så fint. Så nu har jeg altså ret hurtigt fået lavet de her mockups. Jeg kan se, layoutet er jo lidt forskelligt på de forskellige produkt A. Kan I se? Jamen, jeg tror egentlig, jeg skynder mig. Jeg kan se, jeg sletter lidt løs her. Så tager jeg ham her og siger, okay, nu er det jo lidt større preview, så det kunne godt være, det er noget af det her, der skulle være sådan. Igen lidt tekst. Jeg tager en linje. Sådan, linje, det betyder tekst. Jeg tror jeg lige sådan lidt op i, måske nummer 3. Bum. Og igen, jeg zoomer ind, og så laver jeg et alt-træk. Og så der, så har jeg ligesom simuleret lidt tekst her. Ja. Ja, jeg vil ikke lave det hele en til en her, fordi jeg er sikker på, at I har fanget systemet om os. Det bliver så nu laver det bare lidt. Skal vi se, så skal de her skal måske ned nogen. Nu se, så laver vi et eller andet. Den her kommer her ned, den der. Jeg skal måske slette den der. Og jeg har lidt en pointe. Lige nu vil jeg egentlig bare gerne have, at de er sådan lidt forskellige, så vi ved, at det er forskellige sider. Men I kan se, at det er stadigvæk wireframes. Der er ikke noget dekoration, der er ikke noget pynt, der er ikke nogen farver. Så. Nu, der er en ting, jeg har glemt, som jeg godt vil have med her. I kan se, at jeg har en lille call to action-knap. Og det er jo knapper, og selvfølgelig også vores navigation her, er jo super vigtigt for, at vi kan ligesom komme rundt på sitet. Så nu vil jeg ligesom forberede, at vi kan lave den her prototype interaktiv. Så jeg vil starte med at lave den her knap.
Jeg zoomer lidt ind her. Ikke? Og jeg kan faktisk godt lide, at man har sådan en call to action knap inde over sit hero-område her. Så sådan en knap vil jeg lave ved at lave et rektangel. Jeg kan trykke her og lige vælge rektangel. Og den er selvfølgelig mindre, men nu kan jeg se, nu tegner jeg den lidt ind hen over her. Så det kunne godt være sådan en standardform til en knap. Se, nu vil jeg gerne, og jeg prøver faktisk lige at zoome lidt ind her. Jeg ved ikke, om I kan se, når jeg nu er zoomet ind i en vis grad, så begynder jeg på et tidspunkt, så får jeg sådan nogle små prikker i hjørnet her. Og det er så handy, fordi så kan jeg gøre sådan her, og så kan jeg lave min knap. Så den ligner en knap lidt mere, ikke? Hvis jeg vil, så kan jeg lige kalde. Jeg har ikke helt besluttet, hvad der skal stå i knappen endnu, så nu skriver jeg bare call to action, fordi så... Så kan jeg altid fylde ud, hvad det er, det skal være. Om der nu skal stå køb eller læs mere, eller sådan noget. I kan se, den blev lidt stor min tekst til min knap her. Så jeg kan jo gøre det, jeg kan gå over i tekstområdet. Kan se, jeg har lige klikket væk, og så kan jeg vælge hele teksten. Fordi hvis jeg nu er inde i tekstediting mode, jeg tror, I kender det lidt fra Word. Ikke? Altså, hvis den bare står og blinker der, og jeg så begynder at ændre størrelsen, så gør den det ikke. Så jeg kan også, inden kan jeg vælge det hele ved at control. Command A, men det nemmeste er egentlig bare at klikke væk og klikke ind, og så sætte den her ned i en 20'er. Sådan. Godt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, jeg har et lille problem. Den ligger bag ved min knap. Og det er jo fordi, vi har, når vi arbejder inde i Figma her, har vi ligesom sådan en stacking order, altså tingene bliver lagt i lag oven på hinanden. Og hvis vi nu lige kigger over i sidebaren herovre, så kan I se Call to Action, den ligger der. Og hvis jeg nu klikker på denne her, det er rektangel nummer 13. Jeg tror faktisk, jeg lige vil kalde den knap. Sådan der. Så der ligger mange ting, men jeg kan simpelthen tage den her. Skal jeg lige have fat det rigtige sted. Kom så lille ven. Sådan. Så kan jeg tage den og trække den. Og se, hvis jeg nu trækker den op, så den teksten der CTA ligger over min knap. Boom. Så ligger den også over min knap heroppe i... brugerfladen. Godt, jeg vil sådan lige zoome en lille smule ud. Jeg ved ikke, om teksten stadigvæk er lidt stor. Så det kan da godt være, vi skal ned på en 18'er her. Bum, bum, bum. Så 16, den lå lige for. Og igen, nu kommer man kommer hurtigt til at sidde og pusse, men ja, ved hjælp af de her guides, så kan jeg også ret let få den placeret, så den er centreret og så videre. Godt. Min knap her, den er grå. Jeg tror godt, igen, jeg lige vil give den en stroke, fordi så kan jeg se det. Jeg er jo i wireframe mode, så jeg trykker lige på plus stroke. Sådan, så tror jeg, den er lidt lettere at se, hvis jeg nu trykker væk og zoomer ud. Sådan. Så nu har jeg en rigtig fin forside med sådan branding billede, en knap, nogle ekstra billeder og så videre. Og jeg har forskellige sider. Og jeg tænker, ja, nu prøver jeg lige at skal jeg sige, jeg tror faktisk lige, at jeg snyder en lille smule, og så skriver jeg lige om også hernede også. Hvorfor gør jeg det? Det kunne da godt være. Det kunne være, at det faktisk var et link, der var nede i footeren her. Nu smider jeg den lige her. Og den vil jeg faktisk gerne have på alle siderne, så nu laver jeg altså lige hurtigt en kopi og smider ind her. Og en kopi og smider ind her. Og ja, og det giver jo måske ikke mening at have den på om os siden, men fordi jeg faktisk godt kan lide, at footeren er identisk på alle sider, så kan vi lige gøre det sådan her. Godt. Så har jeg i hvert fald en version af mine wireframes, som jeg har omsat til, skal man sige, nu en digital wireframe. Og nu er jeg faktisk klar til at lave den interaktiv, og det vil jeg så gøre i den næste video.